Kan I høre min stemme, og har den en fin højde? Ja. Og jeg vil sætte dig godt til rette. Og vende opmærksomheden ind. Mærker dit åndedræt. Breder sig fra hjertet i cirkler. Lad freden sænke sig inden i dig og omkring dig. Inde i det her rum kunne sætte sig ned og få sig den der egentlige lille pause, man kan have brug for, når man er på vej fra det ene sted til det andet. Jeg vil gerne hjem, men jeg kunne også godt tænke mig lige sidde et kvarter, før jeg skal hjem, eller før jeg skal til et møde. Så er det sådan mere noget af det der indhold i det. Vi lige sad der, ikke? Man kan også lave, at det var lidt, altså enten var man alene med i det, så kan man dyrke ensomheden, eller Små flydende domer. Det er sjovt, for det er sådan nogle modelmennesker, så jeg tror, de fanger for hersen. Så det er tit som med app. Så det er jo ligesom sådan ret godt eksempel. Altså, at man skaber og bygger og kreerer et nyt rum, som man ikke gøre det, at man siger, nu er der en bred palet af idéer, nu vælger vi den her ud, og så præsenterer det som projekt.